Hej og velkommen til. I den her lille gennemgang, der skal vi simpelthen finde ud af, hvordan det danske valgsystem egentlig hænger sammen. Vi tager det helt fra bunden, trin for trin. Ja, for har du nogensinde tænkt over det? Hvordan kan det ene lille kryds, du sætter på en stemmeseddel, faktisk være med til at bestemme, hvem der skal lede hele landet? Altså, det er jo lidt vildt. Lad os prøve at følge den rejse, din stemme tager, lige fra du sætter krydset, til en helt ny regering bliver dannet. Det hele starter jo med, at der bliver udskrevet et valg. Og det kan ske nærmest fra den ene dag til den anden. Godt nok skal der være valg mindst hvert 4. år, men statsministeren kan faktisk trykke på knappen, lige når det passer ham eller hende. Så politikerne de skal altså altid være på dupperne, for pludselig er det valgkamp. Og hvad kæmper de så om? Jo, de kæmper om pladser i Folketinget. Og det her er det magiske tal. 179. Der er præcis 179 pladser, eller mandater, som det hedder på politikersprog. Hver eneste af de 179 stole i Folketingssalen er på spil ved et valg. Okay, så hvem er det egentlig, der må stemme? Jamen, der er en lille tjekliste. Er du dansk statsborger? Jep. Er du fyldt 18? Tjek. Bor du fast i Danmark? Tjek. Og er du ikke blevet umyndiggjort? Også tjek. Hvis du kan sige ja til alt det, så sker det helt automatisk. Du er med på listen, og så dumper der et valgkort ind af din brevspræk. Bum. Nemmere bliver det ikke. Godt. Du har fået dit valgkort og er på vej ned for at stemme. Når du så står der med den her lange stemmeseddel i hånden, ser du en masse partier og endnu flere navne på politikere. Og her skal du så træffe et ret vigtigt valg, for du kan nemlig stemme på 2 måder. Og de navne, du ser på sedlen, er ikke helt tilfældige. Danmark er nemlig delt op i 10 store områder, som man kalder storkredse. Du kan lidt tænke på det som landsdele. Så de politikere, du kan stemme på, afhænger af, hvor i landet du bor. Det er en smart måde at sikre på, at der kommer politikere i Folketinget fra hele Danmark, og ikke kun fra de store byer. Jamen, hvem er de her mennesker så, der stiller op? Det er faktisk en ret blandet flok. Nogle er garvede politikere, der har været med i årevis. Andre er helt nye, måske kendte ansigter, der prøver kræfter med politik for første gang. Og så er der endda nogen, der stiller op helt for sig selv, uden et parti i ryggen. Dem kalder man løsgængere. Men uanset hvem de er, så har de alle sammen skulle godkendes for overhovedet at få lov til at være på stemmesedlen. Okay, nu er du på valgstedet. Hvad gør du så? Det er super simpelt. Først går du hen til bordet med dit valgkort. De tjekker dit navn. Så får du din stemmeseddel. Med den går du ind i en lille boks, helt for dig selv. Og her kommer det vigtigste. Du må kun sætte 1 kryds. 1. Når du har gjort det, folder du sedlen, går ud af boksen og putter den i den store stemmeurne. Færdig. Og husk, hvad du stemmer er din hemmelighed. Der er ingen, der må blande sig i. Det står simpelthen i vores grundlov. Så det der ene kryds, du må sætte, det er faktisk 2 valg i 1. Du kan enten sætte dit kryds ud for et parti. Så siger du, jeg støtter det her partis holdninger generelt. Det kaldes en partistemme. Eller du kan finde en bestemt politiker på listen, som du synes er mega sej, og sæt krydset ved hans eller hendes navn. Så giver du en personlig stemme. Det støtter både personen og partiet. Begge måder er lige gode. Men hvad så, hvis man ikke er enig med nogen af dem? Kan man gøre noget andet? Ja, det kan man faktisk. Du kan vælge at aflevere din stemmeseddel helt uden et kryds. Det hedder at stemme blankt. På den måde tæller du med i, hvor mange der har stemt, men din stemme går ikke til nogen. Den er ugyldig og påvirker ikke fordelingen af pladserne. Okay, nu bliver det lidt nørdet, men på den fede måde. For nu skal vi se, hvad der sker med alle de tusindvis af stemmer. I Danmark har vi noget, der hedder forholdstalsvalg. Det lyder måske kompliceret, men ideen er super simpel. Hvis et parti får, lad os sige, 10% af stemmerne, så skal de også have ca. 10% af pladserne i Folketinget. Det er et utroligt retfærdigt system. Lad os prøve at lave et lille eksempel. Forestil dig, at Danmark er et klasselokale med 100 elever. De skal vælge 10 repræsentanter til elevrådet, altså 10 pladser. De stemmer, og resultatet ser sådan her ud. Okay, se her. Det blå parti fik 42 stemmer, altså ca. 40% af stemmerne. Så de får 4 ud af de 10 pladser. Det røde parti fik 31 stemmer, så de napper 3 pladser, og det grønne parti med deres 18 stemmer får 2 pladser. Det er ret lige til, ikke? Stemmerne bliver direkte oversat til pladser. Men vent lige en gang. Hvis du tæller efter 4 plus 3 plus 2, det er jo kun 9 pladser. Der mangler 1 plads. Og hvad med de sidste 9 stemmer, der ikke rigtig passede ind nogen steder? Hvad sker der med dem? Det her er super vigtigt, for det leder os direkte til en afgørende regel i dansk politik. Nemlig den her: spærregrænsen. Tænk på det som en dørmand til Folketinget.
For overhovedet at få lov til at komme ind og få nogle af de 179 pladser, skal et parti have mindst 2% af alle stemmer i hele landet. Får man færre end det, så er man ude. Det er adgangsbilletten, kan man sige. Og hvorfor har vi så den regel? Jo, det er for at undgå, at Folketinget bliver totalt fragmenteret med en milliard bittesmå partier, der alle er uenige. Det vil gøre det næsten umuligt at danne en regering, der kan blive enige om noget som helst. Så spærregrænsen hjælper med at skabe mere stabile regeringer. Og bare rolig, stemmerne på de små partier, der ikke kommer ind, de er ikke spildt, de bliver bare omfordelt i det store, komplicerede regnestykke, så alle 179 pladser til sidst bliver fordelt så retfærdigt som muligt mellem de partier, der klarede den over spærregrænsen. Når den sidste stemme er talt op, er det så slut? Overhovedet ikke. Faktisk er det her, det helt store spil begynder. På selve valgaften får vi et foreløbigt resultat. Dagen efter går fintallingen i gang, hvor man ser præcis, hvem der er blevet valgt. Og så starter forhandlingerne. Partilederne mødes og prøver at finde ud af, hvem der kan arbejde sammen og danne en regering. Det kan tage dage, ja, nogle gange uger. Når forhandlingerne er færdige, ender vi med et folketing, der groft sagt er delt i to. På den ene side har vi regeringen. Det er det parti, eller oftest de partier, der er fundet sammen om at lede landet. De sidder ved magten. På den anden side har vi alle de andre partier. De kaldes oppositionen. Deres vigtigste job er at være en slags vagthund. De skal kritisere regeringen og komme med alternative forslag. Og her er en ret vild detalje. Intet enkelt parti har haft flertal alene i Danmark i over 100 år. Så de skal simpelthen samarbejde for at kunne danne en regering. Så der har du den. Hele rejsen. Fra dit ene lille kryds i stemmeboksen, til stemmerne bliver talt op, pladserne bliver fordelt, og en helt ny regering bliver dannet. Dit valg, lagt sammen med alle de andre, tegner simpelthen det politiske landkort for de næste par år. Det kan godt føles som en ret lille ting, det der ene kryds. Men det er faktisk det, der er hele pointen. For når alle de små krydser lægges sammen, har de en enorm magt. Så det virkelige spørgsmål er jo, hvilket Danmark vil du gerne være med til at skabe? Det er den indflydelse, demokratiet giver dig. Tak fordi du fulgte med.